Vil du gerne lære at løse en ligning, så bare se med her. Det første, som du skal gøre for at løse en ligning, det er selvfølgelig at skrive den ned, som I kan se, vi har gjort her. Så bagefter, så gør det, at du sætter x'erne over på den ene side, og tallene over på den anden. Og husk, hvis at for eksempel plus 5, de rykker over på den anden side af lighedstegnet, så bliver det til minus. Det er ren magi. Og så, når du har gjort det, så kan du gøre det, at du går et trin mere ned. Så lægger du det sammen, som det står. Så 17 minus 5, det giver 12. Og 3x er stadigvæk det samme. Så bagefter, så fjerner du 3 for x. Det flytter du så derover. Og fordi der er gang imellem, så bliver det til division. Så det er 3 divideret med 12. Og så giver det 4, og så står der x er lige med 4.